satan. Jeg troede, det var et dyr, der kravlede på mig. Vi har ikke haft sex i 2 år. Hvorfor ikke haft sex i 2 år? Det ved jeg ikke. Det har vi bare ikke. Hun har født dine børn. Det mindste, du kan gøre, er at skulle da knalde hende som tak. Men hvad med parterapi så? Jeg har spurgt 2 gange. Vi skal skilles. Vi har lavet sådan en plan, hvor vi vil skiftes til at have pigerne heroppe en uge gang. Altså når man tager fri uge, ja, eller hvad man skal kalde det. Ja, så kan man bor man nede i kælderen. Undskyld, jeg troede, du var på arbejde. Hjem. Jeg arbejder hjemme i dag. Hvad hvis en af jer får en kæreste? Det kommer sgu da til at ændre alt mellem os. Jeg troede da også, at vi skulle være sammen altid. Sådan bliver det bare ikke. Det er fuldstændig ligegyldigt, hvad jeg gør. Så er det forkert. Vil du godt lade være med at spise det til salaten? Ja, nu kan du så lige så godt spise den. Nu har du jo spist af den. De kan ikke gøre for det. Det er noget med hormoner. Vi er sgu da nødt til at have nogle regler. Vi skal have nogle regler, da. Hold op med det der. Jamen, vi kan da stadig være venner. Ja, mine forældre kan stadig ikke være stuesomme, efter de blev skilt. Jamen, men det er noget andet. Hvorfor er det noget andet? Fordi din far stak din mor ned med en kniv og kom i fængsel for det. Det er sgu da noget andet. Jeg er ikke sur, men når du hele tiden siger, at jeg er sur, så er det sgu da klart, at jeg bliver sur. I gider overhovedet ikke skændes med dig. Sagde han fuck dig? Men han var rasende, Pernille. Han tyrede sin løbehue efter mig. You call me devious. Hej, smukkeste. Hvad fanden er det, du vil have, jeg skal gøre? Skal jeg løbe op og gennemknippe hende? Vil det sige, at din eksmand er lige dernede, bag den dør? Ja, skal jeg ikke have Line tilbage? Hold da kæft, Martin. Jeg kan jo se på dig, du er ved at falde fuldstændig fra hinanden. Du hører en historie om kærlighedens mirakel? Egentlig ikke, nej. Hun er høj, hende Charlotte, hva'? Det synes jeg ikke. Jo. Er du kommet på Tinder, eller hvad? Jeg mødte ham på arbejde. Altså i virkeligheden? Har du nogensinde fået en sprøjteorgasme? Hvor er Martin og ungerne? Jamen lige nu er de nede i kælderen. Okay, Fritz. Inden vi fik børn, ikke? Der var jeg da sjov. Nu kalder alle mig for generalen. Så sjov var du heller, ikke?